til nyhederne. Vi har nogle breaking news på kanalen. Klokken er nu 15:00, og angrebet på den dansk-norske flåde startede klokken 9 i morges ud på Københavns Red. Lige nu har vi kontakt til en reporter direkte fra reden. Rebecca, hvordan er situationen der, hvor du står? Jeg står hernede på havnen, ud fra kampen mellem den britiske og den dansk-norske flåde. Det ser ud, som om kampen er stillet en smule af for nu. Vi var under angreb af den britiske flåde klokken 9 i morges, men vi var heldigvis godt forberedt. Efter mange timers intens kamp, er vi forhåbentlig ved at nærme os en afgørelse. De stoppende bombardementer kunne tyde på en eventuel våbenhvile. Det er dog svært at bedømme, hvor mange og hvor store skader krigen har forvoldt. Her på TV2 News har vi prøvet at finde årsagen til, hvorfor krigen blev udløst. Sidste år gik det galt. I den engelske kanal blev fregatten Freja tvunget til at lade de skibe, den eksploderede, undersøge af en overmægtig engelsk flådestyrke. Danmark reagerede ved at indtræde i et våbenneutraliseringsforbund med Rusland, Preussen og Sverige. Det kunne opfattes som en udfordring af den engelske regering, der sendte en stor flådestyrke afsted for at tvinge Danmark ud af forbundet. På grund af is kunne de øvrige lande ikke komme til hjælp, da Lord Nelson sendte sine store skibe ind mod de lange rækker fartøjer, der var lagt ud i havneløbet som en midlertidig foranstaltning, eftersom man knap nok var gået i gang med at række dem til efter vinteren. Vi har lige modtaget en melding om et brev, der blev sendt fra Lord Nelson til den danske kronprins. Vi er ikke helt sikre på, hvad brevet indeholder, men det kan tyde på en våbenhvile. Vi vender tilbage, så snart vi ved mere. Vi har fået sendt dette billede ind af vores reporter, Rebecca Gudstine. Vi ved ikke det præcise tal, da der er et stort antal frivillige, eller hvor stort det dansk-norske tab er. Tabstallene varierer fra 1.135 til 2.215 døde og sårede. Den officielle rapport anslår, at mellem 1.600 og 1.800 danskere og nordmænd har mistet livet eller er blevet såret. Rapporten fra Storbritanniens tab er på 264 dræbte og 689 sårede. Vi er ikke sikre på, om det er alle, der er blevet talt med, eller om der er nogle danskere, nordmænd og englænder, der ikke blev fundet døde eller sårede. Britterne havde 1058 kanoner, mens danskerne og nordmændene havde 630 kanoner at gøre godt med. Vi er her med i studiet en ekspert. Hvordan ser du på situationen? Jo, som det allerede tidligere nævnt, var kom angrebet ikke som nogen overraskelse. Efter at vi indgik i det væbnede neutralitetsforbund med Sverige og Rusland, var det forventet, at englænderne ville angribe. Dette gjorde, at vi havde en godt placeret linje, som forhindrede englænderne i at beskyde soldaterne nær så effektivt. Desværre har vi holdt os ude for konflikter i over 80 år, og har vi derfor ikke nogen krigserfaring, og vores midler er utilstrækkelige. Trods dette kom Danmark formidabelt ud af kampen. Hvad tror du, der ville have sket, hvis kronprinsen var gået til militæret? Hvis kronprinsen havde valgt at gå til militæret, kunne kampen have været ganske anderledes. Det kunne sandsynligvis have endt med, at danskerne ikke havde valgt at acceptere våbenhvilen. Vi ved nu, at kronprinsen kendte til den flåde, admiral Parker havde liggende i baghånden, og vidste, at den kunne smadre den danske flåde, hvis det blev nødvendigt. Dette ville have sat Danmark i en sårbar position mod et muligt svensk angreb, som kunne medføre tabet af Norge. Tak fordi du tog dig tid til at tale med os. Så lidt. Her er et kort overblik over dagen. Klokken 9:00 sejlede Lord Nelson syd om Middelgrunden for at placere sig syd for den danske flåde. Kort tid efter begyndte de voldsomme kampe til søs, hvor englænderne mistede skibene Defiance, Elephant, Monarch, Agamemnon og Desiree. Klokken 13:30 gav Parker Nelson signal til at trække sig ud af kampen. Nelson valgte at overse dette. Klokken 14:00 sendte Lord Nelson et brev til den danske regering. I brevet beklagede Nelson, at han desværre så sig nødsaget til at sætte ind til de skibe, han havde erobret, hvis skydningen ikke straks ophørte. Klokken 14:30 modtog kronprinsen Lord Nelsons brev. Klokken 15:00 modtog Lord Nelson kronprinsen accept af forslaget om våbenhvile.